I sælge. Halløjse folkens, velkommen tilbage. Oh, så skal vi så være sat med i gang. Hvor satan da. Jeg sidder lige med yoghurt her. Har I med det ground eller hvad? Velkommen tilbage. Episode 40. Jeg har masser. Wow, klokken 8, vi er kun nået til episode 40. Ja, tager nu sammen. Eller er det nummer 41? Er det ikke nummer 4? Så skulle det 41. Ja, så er det ikke så slemt bare. Nej, så er det ikke så slemt. Jeg mangler noget gravel. Jeg er nødvendig, Marie. Bare link til triple stream. Triple streams. Triple streams. Du har sat tid i gang, hva'? Jo, hvis nu jeg lige havde været smart, så havde jeg lige gjort Marie til mod i min chat også. Men nej, det er så smart har jeg ikke været. Nej, der har du ikke været fandt. Du skal ikke gå og komme og stjæle mine mods. Jeg har ikke gjort det, jeg har stjålet med Histe. Men han er fandme også, altså, i alle chats. Men han er også en flot fyr. Han er lidt oplæg også nogle gange. Og så har jeg hørt, at han elo-boostede Molle. Jeg ved ikke, hvorfor griner det der. Jo, fordi Molle han er elendig, og han har ikke nogen elo. Jeg er elendig til lund. Men han smadrer folk i fucking FIFA. Det gør jeg. Det er ligeglad med. Har du en... Hopper på dig nu. Der kommer mere det der pis ned nu. Jeg står fylder ground på. Har du en hopper på dig lige nu? Ja. Kan du ikke sætte den på siden? Shift klik. Men har vi noget af det vi skal bruge? Altså sæt den på den her fucker. Ja. Shift klik. Nej, men shift klik på fønsen. Ja, men fat nu noget. Ja. Er det på den her orange den eller den gule? Den der. Nå, men så fat der noget. Jeg siger ja, mand. Fat da. Ja, mand. Du skal snakke ordentligt til mig lige nu, ellers så slår jeg serveren ihjel igen. Hvor er det? Så det var dig. Nej, det var... Der var lige... Det tog jeg altså som en tilståelse, det der. Det tog jeg altså også. Vi klipper bare... Men jeg har altså puttet sand i, var det meningen? Jeg ved ikke, hvad det var det vist ikke. Route. Skal vi putte i den her. Hvad er hos du har fået? Det var ikke... Det var en bøvs, Molle. Han okay, det virker ikke helt det her. Nej, men du er elendig jo. Det er det, jeg prøver at forklare dig. Okay, de der seared... De der seared bricks, hvad skal vi med dem? Jeg vil fortælle dig lige om lidt, du. Nej, du skal sige det lige nu. Jeg begynder bare at bygge ting af dem nu. Okay. Vi skal bruge... Prøv at lægge dem på... Har du dem i din inventory lige nu? Må jeg linke? Hvad for noget? Hvad de gør, så du kan... Decoy, hvad fanden? Decoy, skal du ikke på... What? Ja, prøv at se her. Hvad er det, du ikke fatter? Jeg tager lige nogle af dem der. Vi skal bruge en af dem her. Hmm? Hvad er det? Den lige her stinker. Okay. Ja. Og så skal vi bruge en af... En af... Brug et... Dem der! Ja. Okay, ja. Så fik jeg en bog. Mighty Smelting. Ja, yes. Det var præcis det, jeg var. Kan du ikke lige slå op i den bog der? Jo. Takker. Jeg kan slå op i... Nej, jeg kommer til at kaste den over til dig. Det er sgu... det er fint. Kan jeg selv lige kigge. Jeg skal bruge et smeltekontroller. Kan du bare linke alt, hvad du vil, Marie. Havde du en smeltekontroller? Ja, når du flytter, så kan jeg lige sætte den lige her. Ja, du behøver ikke sætte den. Vi skal sætte den. Du skal ikke sætte den. Vi skal måske koble det sammen, eller hvad? Ja, det skal det. Oh my fuck. Okay, så skal det ikke stå her. Det vil jeg ikke have. Nej, vi skal stå i et separat rum, tror jeg. Hej, gutter! Kan du... Wow. Hvad så, Pelle, den anden? Blev I bange? Overhovedet ikke. Nej, det er sådan. Kan du lige kigge, hvordan den hedder, den blok, der er i gang med at lave inde i hjemmetøjet? Den hedder Smeltery Drain. Det skal jeg også bruge. Den har jeg taget. Giv du smidt det der bord til mig igen? Hvorfor et bord? Ja, det der jeg lige havde sat her, hvor jeg står nu. Jeg har ikke noget bord. Jo, du har. Jeg har det. Nej, jeg har ikke. Jamen, så skal du have lavet sådan et igen. Har Molle det ikke, eller hvad? Nej. Hvad for et bord? Sådan den her. Den der. Kig her i, for helvede. Casting table, ja. Har du ikke sådan et bord på dig, Molle? Har du ikke lige løbet forbi? Jo, det har jeg. Jamen, for fanden. Oh my god, slap, man. Slap dig af. Giv mig det. Flyt jer. På, nej, jeg crasher serveren igen. Med dit lige. Undskyld, ja.
Hashtag undskyld, Brian. Kan du nogensinde tilgive mig? Brian, kan du det? Du skal stoppe nu. Okay. Wow. Hold. Okay, og så skal vi bruge en shit-tank. Den er allerede i nu. Jeg gik mig over Sørland, der mødte jeg en gammel mand. Så hvad har du indtil videre? Jeg har en shit-tank, jeg har en casting table, jeg har en smeltery controller og en smeltery drain. Wow, men det afbrød den der, mand. Altså, jeg var i gang med at sige noget, da du afbrød mig der på dig. Det vil jeg faktisk gerne lige udtrykke min utilfredshed med. Så i orden. Molle, du er fint. Fortsæt dit gode arbejde. Hvorfor der laver betyder? Her er en bogen. Undersøg dig selv. Nej, nej, Potter, kom tilbage! Nej, jeg laver noget andet. Jeg går nu. Giv mig den bog, der. Jeg går. Nu skal jeg prøve at finde ud af det her lort. Tak for lort, Molle. Hashtag Molle-sutter gren i helvede. Hvad satans, mand. Jeg prøver på at lære noget om tingens konstruktion, så bare nej. Jamen, det var Molle. Det var Molle. Molle, der gjorde det nok. Lad mig så se. Jeg skal bruge smeltery controller, seared tank, 9 seared bricks. Any combination of 10 seared bricks, seared tanks or drains, one faucet. Okay. Nå, det kan da ikke være så svært. Potter, kom nu. Kom nu her. Jeg slår ham ihjel igen, hvis han gør det. Jeg skal nok holde op på dig. Potter, bare kom. Jeg har lagt alting frem til dig. Og så vi finder ud af noget med jeg køber en pose prostitueret til dig, hvis du kommer nu. Du skal også skynde dig. Øjeblik. Ja, det var godt. Det hjælper altid. Du har lige læst, hvad du skulle bruge, mand. Hvad fanden? Jamen, jeg ved ikke, hvad man laver lortet. Hvad fanden snakker du om? Okay. Så søg jeg på det. Jeg ved ikke, hvad jeg gør det der. Jeg ved ikke. Hashtag Potter er surt løg. Er der nogen, der skriver min chat? Jeg er uenig med dem. Ja. For jeg synes, du er en rigtig rar og glad mand for dig. Det synes jeg også. Jeg synes, det er noget ondt, når. Jeg forstår ikke, hvor de kommer med det derfra. Kom til at mærke mig. Smells with drains, sick. Nu skal vi gerne bare blive på det. Nu skal vi gøre noget rigtig, rigtig måske. Yes! It works. Fuck det, nu ligger den der. Hvad er vi ved at lave? Og nu er det så skrødt i min chat. Nå, hvad har du indtil videre for dig? Jeg har seared tank, smeltery drain, en controller og et casting table. Okay, godt. Så skal vi bruge sådan en her. Og så skal vi bruge dem der. Og shift click dem. Hvor mange? Alle sammen? Ja. Hvor mange har du så? Så er du hurtigere. Så bruge sådan der. Og skal man lave så smeltery ting? Ej, hvor nice. Okay, skal vi gøre det herovre i det hjørne her, eller hvad? Ja, fuck det. De her kister. Ja, fuck det. Væk med lortet. De har en økse. Har vi hvad fanden? Hvad fanden? Jeg har kun brugt 3 episoder på at sætte dem, jo. Ja. Du har sgu ikke brugt 3 episoder på at sætte 8 kister. Nu stopper du. Okay, det har jeg. Så skal du satan nemme til at tage dig sammen. Jeg er jo rimelig langsom, jo. Så laver I et lad os se, hvis vi gør det 2 på væggen af, så det laver du så sådan en monstrum ting? Okay. Her. Og så 3x3. Yes, på den måde der. Sådan der. Og så lægger du seared bricks på i bunden. Shit bricks? Seared bricks. Nå. Ja. Og så sætter du controlleren her, hvor jeg står lige nu. Ud af. Yep. Så sætter du tanken her. Jeg er fucking god til det her. Så sætter du den der hedder drain her. Ej, vel, den skal lige til højre. Sætter du en shit brick lige her. Du buggede ned. Der kom den. Okay. Lige fjernet igen. Sådan der. Okay, hvad siger du, skal sætte der i stedet for? Shit bricks. Godt så. Sætter vi den der i stedet for. Så sætter du den der force, den der lille hane tab. Den sætter du på det hvide hul der. Eller, ja, der. Sorry. Yes. Så sætter du casting tablet ned under. Godt så. Så sætter du seared bricks op rundt om konstruktionen. Altså udenpå? Ja. Altså sådan her ude? Gulvet. Ja, bare ikke, du behøver ikke her. Det fylder da rimelig godt, det her. Kan man ikke have sådan en form til at være her, så? Sådan der! Nu burde det, ja, nu virker den. Kan man ikke have sådan en form til at være her, så? What the fuck? Vi skal lige have lavet først. Wow.
Hvor var det? Det var mig, der kom til at klikke. Oh. Hvad fanden er det? Nu kan vi så bygge den, nu kan vi bygge den højere, som vi har lyst til. Har du flere af de her shit bricks? Ja, jeg shitter lige nogle bricks der, det er det. Jeg shitter lige nogle bricks. Okay, cool. Den her gang vil jeg have Hvad så? Det... Åh! Oh. Tog ikke, men... Okay. Så skal vi få noget lava til gengæld. Oh, okay. Det har vi dernede i, har vi ikke, det har vi ikke nede i minen dernede? Jeg tror den er tom. Nej, bro, nej! Vi har sgu da lava... Vi har da fra nede af, er det ikke? Ja, men vi har sgu da hældet lava fra nede. Nå, det er rigtigt, ja. Kan vi godt tage det, Ja, det er vi bare, vi skal bare have et andet sted. Bare en spand, eller hvad? Fanden det kommer fra. Ja, jeg skal bare fælde en spand. Jeg laver en. Vi har iron, vi har alle vores ore her, by the way. Jeg har ikke flere iron. Silver. Jeg ved ikke, om jeg lige udlagde noget. Hvor? Ingen steder. Jeg har en spand. Det har du ikke. Jo, jeg har. Kom ned i kælderen. Ej, hold op med det der. Du kunne bruge én spand lava, eller? Ja. Okay. Nej, wow. Jo, til starten. Okay, jeg har en her. Hvornår får vi egentlig strøm i det her træfarm igen? Har vi pillet den fra, eller hvad? Ja. Jeg ved ikke, hvad der er i vejen, men... Det får ikke noget strøm. Altså, det er sådan, det primære, der er i vejen med den, kan man sige. Ja. Det kan jeg godt lige give den. Det vil jeg bare være lidt glad ved, fordi nu er jeg bare blevet så glad for den. Jeg føler mig sådan følelsesmæssigt forbundet til den. Jeg kan forstå. Brian. Ja. Jeg håber, det er din mods. Og du har ikke stjålet Maria også nu? Jo, oh, der har jeg. Jeg har ikke stjålet hende endnu, men jeg slår af. Report. Det er, okay. Det er unleashed en 7. Nå, det her. Kan jeg så tage det ud herfra, dem her Magmatic end? Nej, sorry. Hvad er bagved? Den der tank, der er bagved. Ej, hvor smart. Det hjalp ikke ret meget. Han står bare og drejer på det håndtag, som jeg også kom til at dreje på, butter. Bare han står og drejer på håndtaget. Det må jeg ikke, eller hvad? Det er ikke helt rigtigt. Du skal undgå at ramme den der i midten. Okay. Ah, sådan der. Ja, jeg har lava. Nu skal vi så lige finde ud af om... Det er hot. Det er hot. Skal vi så lige finde ud af om den er vendt rigtigt? Det tror jeg, den er. Det var sådan, at den vendte inden Molle han gik i gang med at prøve at ødelægge den i hvert fald, vil jeg lige sige. Det var meget... Er der nogen af jer, der har nogle conductive... Jeg er ikke, det vil sige. Du skulle til at spørge, som vi havde, men nok. Jamen, der går sgu da nogen herinde til det her lort, som ikke bliver brugt længere, jo, for fanden. Jo, jeg har også lagt nogle et eller andet sted, jeg tror faktisk, de er i den store indlærerbygning. Conductor Pipes Golden. Jeg har to. Hvor mange var det, Brian? Jeg tjekker lige. Wow. Sæt dem på, når den er her. Nej. Bare direkte ud af. En. Yeah! Boom, så er der kraftedet med strøm til sviner. Jeg skal op se den. Nok, eller hvad? Jeg skal op se den farme. Åh, det lækker lige nu. Ja, helt hjernenødt. Hey, hvor er I hen? Du træffer ham. Du kan se det fra broen. Der sker noget. Det er helt sikkert, det lagger. Jeg skal ind og se det der. Jeg skal være inde i den, når den gør det. Skal være inde i den? Ja. Jeg skal mærke den. Jamen, Brian, dit woodhead, altså. Ind. Vi need to go deeper. Jeg tror også, det kommer til at lagge helt vildt, tror jeg ikke. Tror du? Lige nu er den gang med at strippe bladene, vel? Ja, det er det også. Prøv at se, du kan se hernede. Og den er herinde, hvor jeg står. Nå, lad den der. Hvorfor kan jeg ikke gå derind? Ej, hold op. Så dropper den bare saplings ud over det hele. Ja, men den samler mos gerne op igen, tror jeg. Nej, det er fordi, den ikke kan plante dem. Skal vi have nogle leaves, eller hvad? Nå, beskærer den stadigvæk? Nej, den står sådan noget. Hvad sker der? Ikke en skid. Ej, det er da en cozy lille hule, vi har lavet her. Det er skide hyggeligt. Ja, det. Skide hyggeligt. Åh, nej. Okay, heldigvis var den tom. Så, nu sker der noget. Kan I høre det, gutter? Jeg har ikke spillet ikke noget. Tuk, siger det. Tju. Der kommer sådan en lille lokomotiv, der kommer videre. Chugga, tju. Anam. Bum. Fuck, den er lækker eller noget. Wow. Shit, den er ham. Tal pænt på dig. Wow. Eddermame badass 3, det der. Coin and chok også bare løs. Nice.
Jamen, hvorfor var den bare gået i stå ved det? Vi har kottet for ledningerne. Mm. Det plejer at være et godt bud. Ja, okay. Hashtag I blame Potter. Ja, det er mig, der har kottet den. Så, Rolle, go! Tusind tak, fordi I så med. Det er fandme så hyggeligt. Husk at se med næste gang, når vi når ikke en skid. Tak, fordi du så med. Hej!